Men gennem tiden er der mange, der har ment, at der ikke er så meget at råbe hurra for. Op gennem 1970'erne og 1980'erne er DR for eksempel hyppigt blevet kritiseret for at have politisk slagside. Danmarks Radios slagside, det er jo ikke noget, vi har fundet på. Programmerne får en uhyggelig slagside. Man har nogle kæpheste, som man har kørt siden 68, og du sidder med de samme medarbejdere. Man undergraver hele vores borgerlige nationale kultur. Det er ekstremt venstreorienteret synspunkt. Præger Danmarks Radios udsendelser. Danmarks Radio er ikke ude på at informere, men ude på at manipulere. Nyhedsindslagene har en meget kraftig slagside. Ja. Hvis nogen skulle være i tvivl, så er det altså slagside til venstre, rød slagside. Og der har så, efter den borgerlige regering kom til i 2001, også været enkelte, som har sagt, at nu drejede det lidt i retning af at blive en blå slagside, eller i hvert fald blive lidt mere borgerligt. Velkommen, Preben Wilhjelm. Du har mange kasketter, som de fleste formentlig vil vide, tidligere folketingsmedlem for VS, jurist, fysiker, forfatter, debattør, og så har du også undervist i journalistik på Roskilde Universitet, og blandt andet været ansat i Danmarks Radio en periode som chef for dokumentargruppen, så du kender ligesom det journalistiske maskinrum indenfra, og skriver også kritisk fra tid til anden om, hvad journalisterne mangler at spørge om. Og derfor har vi også inviteret dig, fordi du har det der kritiske blik på journaliststanden. Som jeg sagde, så har DR jo altså fejret sig selv med skåltaler og selvgratulerende hyldest fejringer og hister her. Men du mener ikke, at den her 90-årige fødselar er i journalistisk topform? Hvorfor ikke? Ej, jeg tror ikke, jeg har sagt det så skarpt, som du gjorde i introen der med erhvervsliv og så videre. Men jeg har bestridt, og jeg synes, det er fuldstændig til grin, at man tilbage der i 60'erne, 70'erne, 80'erne beskyldte DR for at være rød. Det er jo fuldstændig latterligt, altså. Man satte en god journalist til at grave i hundredvis af timer. Jeg tror, han fik det meste af et år, den gode Jakob Rosenkrantz. Han fandt tre røde hår i suppen, men hele suppen talte han jo ikke om. Den var sort, om ikke sort, så var den i hvert fald grommeleret. Okay, bare lige rent lavpraktisk og informativt. Altså det, Jakob Rosenkrantz i sin meget omtalte serie De Røde Lejesvende beskæftigede sig med, var nogle af de sager, der havde været i radiorådet eller i medierne. Ja. Så det var et, hvad kan man sige, et genbesøg på, i nogle af de mere sådan, kontroversielle sager, hvor han så gik ind og talte med nogle af de implicerede. Men hvis vi nu kigger på nutidens DR, ja. Som jeg forstår den kritik, du har ytret, så mangler der simpelthen hvad kan man sige, noget kant, noget dybde i det, som DR leverer. Og nu kigger vi altså på fødselaren. Ja, men de der spørgsmål, jeg skrev sidste år, som journalister aldrig stiller, det gælder lige så meget DR, som det gælder den øvrige presse. Og nu har jeg været ude på 80 møder hele landet rundt, og folk snakker om de der spørgsmål, og det blev det mest læste debatindlæg i politikken nogensinde i løbet af 2 døgn, 175.000. Og det var jo fordi spørgsmålene, synes almindelige mennesker, det er sgu da rigtigt, det er da relevante spørgsmål, hvorfor bliver de aldrig stillet? Men det gør de altså ikke, fordi de er en lille bitte smule uden for, hvad skal man sige, det nu bestående, givende vedtagende af det politiske flertal, som jo bredt og enigt og altid har været det. Og det er for eksempel spørgsmål, der knytter sig til det, som har berørt dele af Danmark, kan man godt sige, og Europa som sådan, for eksempel finanskrisen fra 2008. Ja. Altså for bare lige at få det pindet ud igen, altså hvor er det, du mener, at man, igen hvis vi nu fokuserer på den nyhedsformidling, Danmarks Radio, som landets største medieorganisation leverer, altså hvor er man ikke tilstrækkeligt kritisk, hvor har man en slap journalistisk muskel? Jamen stort set, så har man jo ladet hele krisen kommentere af finansverdens eksperter. Det er jo chefbankrådgiver og chefjurister i bankerne og cheføkonomer, der sidder aften efter aften og kommenterer den krise. Og så får man jo aldrig de der spørgsmål. Altså selv en gammel guru som Alan Greenspan, der i var det 20 år var chef for den amerikanske nationalbank, og som man sad og lyttede til andægtigt hver gang han holdt kvist, for det var jo vigtigt for hele verden, han sagde, har jeg bagefter indrømmet, der var nogle systemfejl, vi ikke var opmærksom på. Desværre har han ikke gjort opmærksom på, hvad det er for systemfejl. Men de der forsøg på at gå ind og kigge på systemet, det er jo ikke noget, man gør. Hvad gør, at den lille boligboble, trods alt overskuelig boligboble, pludselig breder sig til hele verden? Men kan man, altså nu er det måske for meget at sidde og gennemgå samtlige programmer, der har været vist på DR1 og DR2, DRK for den sags skyld også, fra 2008 eller 9 og så frem til i dag. Men altså sådan en hastig opregning vil jo sige, at vi bare her i studiet har haft repræsentanter for Occupy-bevægelsen, og vi har haft systemkritiske teoretikere, og vi har haft folk fra andre, hvad kan man sige, lad os kalde det venstreorienterede miljøer, som har kommenteret. Så vi har der rejet rundt. Og det er fint nok. Og Deadline og Orientering på P1, og enkelte gode journalister, som lover pris for Jesper Tynell og Orienterings Jesper Tynell og så videre. Ikke? Det er jo fremragende, og det er jo rigtig godt.
Men det er jo ikke, hvad skal man sige, på nogen som helst måde dominerende for, hvad der er. Danmarks Radio har som altid, også dengang man kaldte dem røde, simpelthen lagt sig ukritisk på det, der var det politiske flertalsholdning. Og det var uanset, om de ville i krig, eller de ville ikke kritisere deres venner, som førte bestialske kolonikrig rundt omkring, og hvad de ellers har lagt navn til. En enkelt, mere nuanceret journalist som Ole Sippel, han blev jo hængt ud i den der de røde lejesvind. Og vi ved alle sammen bagefter, at det var Sippels reportager, der var de mest nuancerede. Og det var nok til, at man sagde, at han var rød, og han skulle fyres. Hækkerup, udenrigsministeren, ville have ham fyret, osv. osv. Men hvis vi nu, altså nu vender du tilbage til de røde lejesvind, og vi kunne sikkert også have lavet en hel udsendelse i aften om, hvorvidt det er en myte, at der var røde lejesvind, hvor mange der var, og omvendt, og om der er blå lejesvind. Men lad mig lige gribe fat i den del, for det er jo mere nutidigt. Altså, hvis vi siger, at der i 70'erne i hvert fald var journalister på enkelte programmer, som havde en venstreorienteret holdning og tilkendegav den, så svarede det lidt til den tidsånd, der i hvert fald var i dele af samfundet. Hvor var de henne, de journalister? De var i BAU, ikke? De var sgu ikke i nyhedsudsendelserne. Det har været en sand strøm. Det har været en helt gåsegang af studieværter, der er gået direkte til venstre i Folketinget. Det er sgu ikke nogen røde. Altså, man har hentet dem. Men for bare lige at holde fast i den del, som er mere nutidig, for det er derfor, vi sidder her. Altså, kan du så få øje på, at der er en mere blå chattering eller tone i DR's dækning? Altså, hvis man hele tiden hælder med den til hver en tid fremherskende tidsånd, er man så mere borgerlig i dag, hvor samfundet som sådan synes mere? Nej, jeg synes aldrig, at man har været i den grad partifarvet. Men på de store kontroversielle spørgsmål, hvor de borgerlige og socialdemokraterne har været enige, der har Danmarks Radio forholdt sig fuldstændig ukritisk og ukontroversielt til tingene. Ikke? Vi kan da bare tage det seneste her, som jeg rejste for et par dage siden i politikken. Missilskjoldet. Der er jo ikke en journalist i Danmark, der har skrevet den der historik om missilskjoldet, som er utrolig lærerig. Ikke? Der er ikke en journalist i Danmark, der har taget den der diskussion op. Er det rent defensivt, som Vesten nu påstår? For 30 år siden påstod det modsatte, og derfor de vil have et forbud. Ikke? Altså hele den der debat, som er utrolig vigtig i dag, der forholder man sig fuldstændig ukritisk til den ene politiker efter den anden, der går ind og støtter det der og siger, jamen det er jo rent defensivt. Men William, det du kalder ukritisk, altså hvis man nu tager din systemkritiske brille af, kunne man ikke sige, for nu igen ikke at tage alle journalister i Danmark, men fokusere på DR, altså Danmarks Radio har en public service forpligtelse og er i den forstand sat i verden for at spørge raden rundt og være så bred og repræsentativ som muligt, så at man jo får dækket missilskjolds udfordring eller problemet ved både at stille kritiske spørgsmål til dem, der er modstandere, det kunne være Enhedslisten for eksempel, og omvendt spørge dem, som støtter Danmarks indtræden i missilskjoldet, hvilket er et flertal i Folketinget. Det er vel det, man skal gøre? Det er meget enkelt journalistik. Altså det der med at spørge den ene og den anden, det er jo meget godt, ikke? Altså, men så sidder man jo selv fuldstændig og siger, nu har vi vores på det tørre, for vi har spurgt begge parter, ikke? Ingen ved, om det er noget, de ved noget om. Ingen ved, om det er særligt dybgående. Det er journalisternes egen opgave, det får du ikke politikeren til, at grave ned i det der og finde, om der er nogle modhager, som man ikke har været opmærksom på. Ikke? Og det, jeg synes, hvis ikke man stiller de der spørgsmål, som aldrig bliver stillet, og det var ikke dybt systemkritiske spørgsmål, så ville jeg aldrig slå igennem på den der måde. Det er fuldstændig logisk relevante spørgsmål, men, for folk siger, at det er sgu da også men, mærkeligt. Men hvad er det, der ligger til? Er det historieløshed? Det er det også. For eksempel i sit det er jo ren historieløshed. Ikke? Men så vil det sige, at så er det bare et spørgsmål om at bevidstgøre de pågældende journalister og redaktører, om at grave lige en tand dybere, end det Google måske kan orientere. Nej, de kunne klare sig med et opslag på Wikipedia, så ville de vide mere, end de har fortalt. Men de behøver ikke engang at tage historien med. De kan da godt stille sig det spørgsmål, selvom de overhovedet ikke kender forhistorien. Er et missilskjold rent defensivt? Er det ikke rigtigt, som amerikanerne sagde i sin tid? Hvis russerne laver et missilskjold, de var nemlig foran det oprindeligt. Det var amerikanerne, der forlangte en traktat imod det, ikke? Hvis russerne laver missilskjold, så er de blevet usårlige, og det opfordrer til aggressivitet. Det er jo en fuldstændig holdbar. Jeg har altid været enig i den der. Men 20 år efter, så byttede man synspunkter. Og nu er det russerne, der siger, at det er et angrebspotentiale, mens Vesten siger, nej, det er jo rent defensivt. Ikke? Ja. Fuldstændig modsat. Det behøver man ikke at have historikken med og på. Og hvad er det så? Nu går vi så ind i et substantielt emne her. Altså, hvad er det så, du mangler, at gode journalister skulle stille af kritiske spørgsmål i den forbindelse? Jamen, de kunne da dels, hvis de gad, gøre rede for historikken i det, som er meget afslørende og var lærerig på sin vis. Men de kunne da i det mindste spørge nogle eksperter. Det gjorde Information så nogle dage efter min artikel. Amerikanske missilskjoldseksperter, der klart og tydeligt siger, selvfølgelig er det ikke rent defensivt. Ikke? Okay. Det har man jo heller ikke gjort, vel? Altså det bedste, der var op til Irak-krigen, det mest lødige, der var, må jeg indrømme, der blev jeg overrasket, det mest lødige, der var,
det var eksperterne fra Forsvarsakademiet. Mm. De kunne sproget, de kendte kulturen, de forudså alle de problemer, der ville blive. Mens vi andre og Rumsfeld sagde, at vi vil blive modtaget med blomster, når vi trænger ind i Bagdads gader. Altså, men William, for vi kunne gå langt ud af de her gader, kan man sige, fordi der er så meget at tale om. Men hvis vi bare lige fastholder fokus på DR, fordi altså, vi har en mediemastodont, det kan man godt tillade sig at sige, licensfinansieret, som altså fylder en stor del af landskabet. Og der lyder jo kritik, ikke bare af en politisk slagside fra tid til anden, men også af kvaliteten af den journalistik, det er nyheder leverer. Og der kan jeg jo så høre, at du synes, at det er lidt for tandløst, og man når ikke dybt nok ned. Altså, hvis du sad over for DR's nyhedsdirektør Ulrik Haagerup, for eksempel, altså, hvad vil rådet være fra en, der har iagttaget, hvad kan man sige, journalistikken indenfra gennem mange år? Jeg synes, at Danmarks Radio skal roses for, at de dog indimellem stadigvæk giver tid og plads til ordentlig journalistik. Jeg nævnte Jesper Tynell før. Det tager tid at lave sådan noget, som han laver. Som fik en kavlepris. Alt ære værd, at man stadigvæk gør det, ikke? Jeg synes, der er for lidt af det. Og jeg synes altså, at i den daglige dækning kunne man godt være lidt mere kritisk. Lad mig tage et dansk eksempel i stedet for missilskjoldet, ikke? Alle hælder vand ud af ørerne og siger, at de er tilhængere af den danske model. Den danske model bestod af noget sikkerhed for dem, der blev fyret. Og noget fleksibilitet for arbejdsgiveren, der kunne hyre og fyre meget let. Meget lettere end i Tyskland og fast Europa. Ikke? Hvem har gjort opmærksom på at rejse spørgsmål ved, hvordan det kan lade sig gøre, at man inden for de sidste 10 år har fjernet 70% af security-delen, mens man overhovedet ikke har rørt ved fleksibilitet-delen? De kan stadigvæk få lov at sige, at vi hylder den danske model. De har fuldstændig undergravet den sociale side af den danske model. Uden at de har rørt den fordel, der er for arbejdsgiverne i at kunne hyre og fyre meget let. Mm-hmm. Det bliver bare taget for gode varer. Jamen, vi hylder alle sammen den danske model. Ikke? Og helt på faldrebet, hvordan skulle man fra DR, for det er det, jeg bliver ved med at have som fokus, hvordan skulle man så fra DR's side være mere vaks ved haveloven der? Jamen, det var da oplagt at spørge folk om den danske model kun skal gælde den ene vej. Mm. Altså, det kræver da ikke en stor fantasi eller kreativitet eller dybdeborende research eller noget som helst. Det er bare at være lidt opmærksom på, hvad der sker, og så stille de der spørgsmål. Det bliver ikke gjort. Okay. Vi lader den opfordring hænge og se, om der er nogen, der tager den til efterretning. Fra William, tak fordi du var med. Tak.